brugen af internet. Men bare være der måske. Men 42 der.
Prototyp optaget med en basis-smartphone. Udenfor i stedet med et aufdruck, at man skulle kunne anvende et fysikalvejens bekymring. Weil zur Besitzer oder die Besitzerin gewährt ist, wird die betreffende Person gebeten, das Smartphone dort zum Chef anzubringen. Werte Fahrgäste, in Kürze erreichen wir Bahnhof Gedächtnis Bahnhof 2. Dort haben Sie Anschluss an die Regionalbahn 37/272 bei der Stadtbünden. An der Hauptbahnhof 21/47 aus 6 sowie an die Regionalbahn 37/881 die Halle-Hansbahn über Landsberg 22/20 aus Gleis 5. Meine Damen und Herren, nach kurzem Aufenthalt wird es weiter mit der Stadtbünden. Ich höre da gar wo liegt Gas ned her. Wir möchten uns von allen hier ausschalten und die Fahrgäste verabschieden und viele Reisen mit dem Deutschen Bahn. Tschüss und auf Wiedersehen. Der Ausstieg befindet sich in Fahrtrichtung rechts. Ladies and Gentlemen, ja, war die Uhr, Linz. Exit to the right in the direction of travel. Thank you for choosing Deutsche Bahn. Goodbye. Så er det der Bitterfeld. Bitterfeld, og så det der Lutherstadt. Så fra Lutherstadt til Berlin, der er der et langt stykke. Det er så nok der, der bliver sådan rigtig mørkt. Så må jeg lige bremse ned her. Jeg vil komme klar til natten her. Jeg er lige ude af Linz, jeg tager mig tår saft. Jeg tager min flistrøje af. Jeg vil tage min shorts af, tror jeg. Hop ned under dynen. Den er 2012. Jeg skal da ikke bremse alt for meget. Den bremser altså meget hurtigt, så du kan sagtens køre på 50. Så er der højre side og sådan noget. Lad os bare lige få den under 50. Bitterfields. Ja, det er meget fint, for den ser så meget jernbaneagtigt ud. Der er mange sådan jernbaneting. Master, signaler, spor og stationsbygninger, stationer og sådan noget. Ligesom den der Canyon Pass med mit lange godstog. Det er bare sådan en tom ørken med ingenting i. Så der er sådan meget mere, der bor selvfølgelig også mange mere mennesker i Tyskland, ja. Altså mere befolket over det hele, ja. Så må have nogle flere tyske baner. Det bor jo nord for Tyskland, så det er jo så mest sandsynligvis det, jeg kommer til at køre rundt i tog en gang. Jeg forestiller mig med Interrail. Man kan tage Interrail og så køre rundt i Tyskland og så have sådan et elløbehjul med. Man kan folde sammen og så have det i en eller anden stor pølsetaske, sådan en duffelbag. Man kunne have over skulderen sådan, at man kan få den ene ud af toget, sådan at det bare ligner sådan en taske, uden den er fyldt med mudder og snavs og sådan noget. Og rammer tøjet på de andre passagerer sådan. Hvis man har kørt 10 km i mudder. Så godt elløbehjul er på et par 20 kilo, må ikke man kan have det på skulderen. 20 kilo er selvfølgelig meget der. Så du kan se, hvis du vejede 80 kilo, jeg havde en rygsæk på 20 kilo på ryggen, jamen så var jeg jo nærmest 100 kilo kun jo. Så jeg skal roligt få min vægt ned, jo. Nå, så jeg vejede 80 kilo, og havde en rygsæk 15 kilo på sådan en løbehjul, så var jeg så med tøj og sådan noget på det hele. Så
må prøve nogle forskellige. Vi skal også have sådan en lille, 60-70 liters vandrerygsæk, sådan en lille kompakt en, og så en lille minitelt og minisovepose. Bare sådan til, til dagsture og sådan noget, weekendtur. Og så måske stadig op en uges tid og sådan noget. Så man kunne have en lille smule tøj med, altså toilettasker, håndklæder. Sådan lidt, og en lille kogrejer, en sådan en petroleumslampe, jeg så rigtig gerne have med. Og noget, fordi så kan man altså holde varmen, lune, så tæt, hvis man fryser. Og have en liter petroleum eller to med, så kan man altså nærmest holde varmen i flere dage. Nå, det er så den der Bitterfeld. Så Lutherstadt, så bliver det sådan lidt mørkere. Men de laver en, der er meget flottere. De laver den der Trenching World 3, man kan så søge. Jeg har ikke søgt på det på YouTube, fordi jeg hele tiden er træt, og jeg laver det her og uploader. Jeg har ikke tid til at bare ligge og klo på YouTube 10 timer. Så kun skulle søge på det, Trenching World 3. Se hvordan det er nogen, der har de der nye GeForce 490 kort, 4090 eller 3090, nogle af de der high-end grafikkort, hvordan det ser ud. Der er nogle, der er dygtige, de klipper deres gamevideo sammen til nærmest nogle kortfilm. Jeg skal ikke bruge den. Nu har jeg altså brugt nærmest 1000 kroner. Det er altså old gammel det her. Så men det er også en meget nem måde at køre på med det der panel her. Man kan køre det som nærmest en modeljernbane. Ja. Ikke så meget bæv skulle være der 21-41 og 21-48, så det er ikke sådan, specielt meget bæv. Så man alle de der op til alle videoerne offentlig. Står den på 25. Yes, så må den bare trille det opad. Vi har optaget 77 minutter. Jeg ved ikke, hvor meget der var. 90 minutter på den anden side. Må jeg lige læse op og tage det andet her. Jeg må tage mine shorts ind. Vent med at opløbe mere. Yes, godnat. God køretur.